I forhold til servicering af anlæg som det her, jamen, så er det vigtigt at få efterset sine filtre minimum en gang om året i forhold til, om jamen, er der brud på filtre, er der nogle filtre, der er sat til. Jamen, er der det, jamen, så vil der afkastluften jo lige pludselig bestå af en frygtelig masse støvpartikler, som vil komme ud til miljøet. Anlægget her, jamen, det består af et forfilter, der sidder herinde i enheden, som er et posefilter. Og så sidder der patronfilter herovre i ventilatordelen for at beskytte både motor og ventilator. Begge filtre anbefaler vi, at man skifter. Det er sådan en gennemleje, det her. Når man skal efterse de her filtre her, så er det vigtigt både at få kigget til sit posefilter og også sin patronfilter, sådan, så vi beskytter motor og ventilator, og i høj grad også den luft, vi sender ud i miljøet igen. Vi anbefaler som sagt et filterskift en gang om året, og ofte hyppigere, hvis man har en produktionsvirksomhed, der har større antal driftstimer.